Som de fleste nok er klar over, så er vi på vej en mulig stor konflikt, der kan ramme landet den 16. april. Det kan muligvis betyde, at flere tusind offentlige ansatte bliver lockoutet. Og det har selvfølgelig også skabt en vis forvirring og utryghed blandt borgerne her i Ishøj. Men Ishøj Kommune er altså også ved at tage hånd om hele situationen, og borgmester Ole Bjørstop, kan du prøve at sætte på, hvordan er det lige præcis den her mulige stor konflikt vil ramme Ishøj Kommune? Den vil jo ramme, hvis det bliver en stor konflikt, vil den ramme ret massivt i Ishøj Kommune. Selvfølgelig skal de centrale funktioner, det kan være inden for sygeplejersker, hjemmepleje osv., de skal så vidt muligt, de livsvigtige funktioner, dem der skal have pleje, medicin hver dag, skal have det, for ellers dør det jo simpelthen. Men ellers vil den jo ramme ret massivt, det er der ingen tvivl om. Det bliver endelig fastlagt, man arbejder med nødplaner, de bliver mere og mere konkrete, skal aftales endelig med KL, hvordan man skal lægge det til rette inden for de her områder. Men så vil man jo ramme, nu har jeg nævnt det sociale område, men det vil jo også ramme skolelærer, og det vil jo ramme det grønne område inden for park- og vejområdet. Og sådan kan man jo blive ved det administrative område. Administrationen her på Rådhuset vil jo også mere eller mindre gå i stå. Den holdes i gang af chefer og ledere. Men ellers vil den jo gå i stå på mange områder. Så man kan jo sige, at hvis det virkelig træder i kraft, så vil det være ret omfattende. Så har samfundet råd til sådan en konflikt, kan man spørge. Det tror jeg ikke, samfundet har. Men det er i hvert fald trukket ud på den måde. Og så må man jo tage det derfra. Og nu sagde du også selv, at I er stadig i forhandlinger med KL, og der er jo heller ikke helt afklaring, om det træder i kraft eller ej, men hvad gør man fra Ishøj Kommunes side for ligesom at tage hånd om den her mulige store konflikt? Man laver så at gå i gang med at lave nødplaner, fordi det er jo klart, vi kender områderne også, der var udtaget til strække. De er jo meget konkrete inden for vores socioområde, dagvagten, inden for jobcenterområdet, HK og akademikere. De sidder ganske vist i Vandensbæk, men de varetager det jo også for Ishøj, Ishøjs borgere. Nu er det grønne område, nu er det administrative område, altså det er jo udtrukket. Det er så ikke så voldsomt i Ishøj vedrørende, for der var skolelærerne jo ikke med vedrørende strejkevarsler. Men kommer der en omfattende lockout oven på det, som KL så har varslet, så er det bliver slemt. Og hvis man nu sidder derude og har spørgsmål og lidt tvivl omkring hele den her situation, hvad kan man så gøre for at holde sig opdateret? Jo, vi skal have jo pligt til som kommune at opdatere på hjemmesiden, og de links, der så vil være på hjemmesiden, så man kan følge med på Ishøj Kommunes hjemmeside. Det er vi nødt til at gøre meget ud af. TV Ishøj kan jo også hjælpe til at forklare det. Og så håber jeg, at i hvert fald man er klar over, hvilke områder der rammes og ikke rammes. Og de får den besked, hvis så borgerne, hvis der bliver konflikt, ringer ind og vil have hjælp til det ene eller andet. Vil det mange af funktionerne ikke kunne lade sig gøre, så længe konflikten kører.